projektet handler om, at vi gerne vil reducere fugtindholdet i vores genbrugsasfalt, således at vi kunne øge mængden af genbrugsasfalt. Målet med projektet er, at vi kan tilsætte ca. 50% genbrug i vores bærelastprodukter og ca. 10% i vores slidlastprodukter. Samtidig giver anvendelsen af genbrug en stor omkostningsbesparelse, og det er yderligere godt for miljøet at genanvende gammel asfalt. Vi fandt ud af, at hvis vi opbevarede genbruget i tørt, det vil sige under tag, kunne vi reducere fugtindholdet fra 6 til 3%, altså halvere fugtindholdet. Så derfor byggede vi i 2012 som det første sted hallerne her i Vandel. Ved at reducere fugtindholdet opnår vi yderligere den fordel, at vi reducerer energiforbruget med ca. 20%, når vi producerer med genbrugsasfalt. Ydermere spiller bæredygtighed en stor rolle i den her sammenhæng, da anvendelsen af gammel asfalt det er godt for miljøet. Og det er glædeligt at se, at de erfaringer, vi har draget her i Danmark, at de nu også bliver anvendt i andre lande i koncernen, hvor man også er begyndt at bygge haller tilsvarende det, vi har her i Vandel.